ved havet af Johann Sebastian velhavet. Der vokser ingen busk på denne klippe. Den svæg er lodret mod de dybe vande. Herfra mod vest, du øjner ingen strande. Her alle skranker, alle grænser slippe. Hvor køligt vifter luften over vågen, Og letter kvægene dig stoffet slinker, Mens dagens stjerne sig i havet sænker og aftenstjernen tænder sig for oven. O, se den stille, dejlige forsoning, hvor hav og himmel mod hinanden gløde, og begge skrænser i det ømme møde forsvinde i en purpurvarm fortoning. Således daler i dit varme indre en himmelsk anelse, mens hjertet bæver. Du ved ej, om du vandrer eller svæver, og rummets ørken kan ej mere dig hindre nu havet under slumrene, hvor ømme hen glidede dog det sommerlune våger. Til nu har himlen gydt sin mildhed over dets underbare vækselfulde drømme. Dog drager endnu i den dybe stilhed et dæmpet drøn, en sukken gennem rummet. Og ser du, hisset glemt og bølgeskummet, og bruser endnu med den gamle vildhed. Du aner, at den klippebanke skjuler sin mørke jættekrop, hvor bølgen fråder. Du ved ej, hvilken trolddomsmagt, der råder i denne klippes hemmelige huler.